Han er verdenskendt i Danmark og for nylig dømt i byretten. Se mere om lidt, når vi møder Claus Riskær Petersen. Altså det der med at køre mig i spillet i 3 dage, det skal man altså ikke gøre, hvis man skal tilføre sag mod mig bagefter. Det er en rigtig, rigtig dårlig idé. Det kan ikke udelukkes, at en fængselsstraf rent faktisk kan forbedre mig. Peter Brixtoft, det er bare en sørgelig historie med en politiker, der blev druknet. Hvad tror du, den brede befolkning mener om det? Det har jeg ingen idé om. Det interesserer mig. Det laver en opinionsundersøgelse. Jeg ved ikke. Claus Riskær Petersen blev for nylig i Københavns Byret idømt 7 års fængsel for bedrageri. Han blev varetægtsfængslet, men er nu ude igen, mens han venter på ankesagen i landsretten. Vi har mødt ham til en snak om sagen, hans omdømme og ikke mindst fremtiden. Er Claus Riskær Petersen den samme som for en måned siden? Ja, altså det må jeg sige, ja. Altså jeg er nok lidt skarpere, end jeg var for en måned siden. Der gik jeg og hyggede mig lidt for meget. Altså det der med at køre mig i spillet i 3 dage, det skal man altså ikke gøre, hvis man skal tilføre sag mod mig bagefter. Det er en rigtig, rigtig dårlig idé. Fordi de har altså givet mig et wake-up call, ikke? Så jeg vil sige, hvis de havde været smart, det bare sagt, gå ud og drikke champagne i aften, Claus, så glem alt om det her, så tager vi sagen i landsretten. Men at køle mig i buret i 3 dage, det er altså det samme som at sige, okay, når han kommer ud derfra, så bliver det altså A-team, der kommer, og det bliver altså topopstilling, ikke? Og det gør det altså, selvfølgelig gør det. Så på den måde er jeg jo forandret. Jeg er jo fokuseret på en sag, jeg egentlig... jeg faktisk ikke... Jeg har ikke vurderet det som så alvorligt, og jeg har ikke brugt den tid og kræfter og ressourcer på det. Og den er jo gået fra at være en 7. og 8. prioritet til at ryge op nu på en den ligger ikke engang på en førsteplads, det gør den ikke. Den er oppe på en 3. plads eller sådan noget. Det er også højt. Hvad ligger på førstepladsen? Det gør andre, det gør mine eksisterende projekter og mit familieliv. De der 2 ting kommer først. Det strafting får sgu lov til at stå efter det. Jeg får ikke lov til at hoppe foran det hele, det gør den altså ikke. Hvad tror du, den brede befolkning mener om det? Det har jeg ingen idé om. Det interesserer mig. Det laver en opinionsundersøgelse. Det interesserer dig ikke? Ja, det interesserer mig, at jeg ikke i den offentlige mening er utroværdig i en sådan grad, at jeg ikke kan lancere mine projekter på en måde, som giver dem det albuerum, de skal have. Det interesserer mig. Nej, men det kan du ikke, fordi Peter er jo... det er noget helt andet. Altså, Peter er jo... Jeg kender ham udmærket fra min tid i Venstre, og Peter er jo han er politiker. Altså, det er noget helt andet, og bruger offentlige penge, og altså skatteydernes penge, og hans politiske ego er vokset op i den sammenhæng der, ikke? Jeg synes, han er blevet dårligt behandlet af systemet, ikke? Altså, jeg synes jo også, Kurt er. Altså, vi kan lige sige, at begge 2 er blevet dårligt behandlet. Altså, jeg ved ikke, om Kurt har lavet underskriftforfalskninger med træs. Det har han jo formentlig, hvis de siger det, og det har kunnet bevises. Men 6 års fængsel til ham for det. Meget bekendt blev der tjent 0,5 milliarder eller sådan noget på de der grunde, han havde i Spanien, som alle hans kreditorer fik. Ikke? Så jeg tror nok, at alle blev rige på det, dybest set undtagen ham. Og Peter Brixtoft, det er bare en sørgelig historie med en politiker, der blev druknet og ikke kende sine egne begrænsninger. Ikke? Det er en skide sørgelig historie om en mand, som mistede det. Han skulle hellere efter min mening have været på en klinik for alkoholafvænning og noget psykologihalløj. Jamen, man skulle have smidt ham i spil. Der er ikke nogen af de karakteregenskaber, som du ser i ham, som du også ser dig selv? Nej, jeg ser ikke mig selv som specielt charmerende. Jeg tror nok, at jeg bliver anset for langt de fleste, der kender mig og laver fejl med, som er relativt uscharmerende faktisk. Peter er en charmerende fyr, og han er god til det der med alt muligt, ikke? Altså, synes jeg, han er politiker. Det er noget andet, ikke? Altså, han har en politisk tilgang til tingene, han er jo folkelig. Jeg er jo noget af det mest ufolkelige, der er. Dybest set. Altså, det er jo helt misforstået, tror jeg. Jeg er jo totalt ufolkelig. Jeg går rundt i min egen lille verden og laver mine egne ting. Peter er jo folkelig, og altså, jeg ser helt forskellige personer. Det er helt forskellige ting, vi laver, og det er helt forskellige liv, vi har haft. Og det er helt forskellige ting, vi kan. Og de problemer, vi har fået, er helt forskellige karakterer. Som en privatperson, der laver nogle projekter, og som har lavet en masse af dem igennem en ret lang årrække inden for en lang række brancher. Og hist og pist er der trådt nogle folk over tæerne, og det har givet mig nogle problemer, og da mange af de her ting har været relativt nye og grænseoverskridende, så har der været en vis interesse for dem i det offentlige rum, fordi at
grund af karakteren af dem. Altså tv-stationer og internet og alt muligt andet. Har jo været børsinformationer også. Copy nu. Altså det er jo sådan set grænseoverskridende projekter. Så derfor hører jeg vel også til på en eller anden måde i det offentlige rum, hvis man laver sådan noget. Og det er derfor, jeg er der. Og derudover ser jeg mig som en person, der har mit privatliv, og er lidt irriteret over, at jeg ikke bare kan have mit privatliv for mig selv, ligesom alle andre kan. Jeg er ikke forretningsmand, jeg er ikke erhvervsmand. Altså, jeg er bare en lille udvikler, der laver nogle små projekter, som ikke engang når at blive særlig store, og værdien af dem er jo lille i forhold til det, alle mulige andre tjener på alt muligt. Men de har bare den måske lidt særegne karakter. Nogle af dem er altså nye, og derfor er de meget sjove, og skaber noget nyt, måske også som inspiration andre steder, og derfor er det meget fedt, det jeg går og laver som sig selv. Jeg er meget stolt af det. Jeg ser mig slet ikke som en del af erhvervsetablissementet, har aldrig nogensinde gjort det. Og her i de år tilbage i tiden i 80'erne, hvor jeg fik tilbud om at gå ind i alle mulige grupper og VL-grupper og dit og dat, det har jeg aldrig nogensinde ønsket. Jeg har ikke set mig som hjemmehørende der. Ikke på noget tidspunkt i min karriere. Og finansmand, det ved jeg godt, jeg blev udlagt til, og det er jeg selv skyldig i, fordi 80'erne var jo om finanser. Det var det, der var kendetegnet den tid. Og det var der, jeg startede, så den hænger ved. Men det er rent sludder, fordi hver gang jeg åbner mine regnskaber, jeg ved, hvad jeg laver. Jeg kan sige, jeg er ikke finansmand, jeg har ikke nogen finanser. Han laver nogle ting, hvor han skaber nogle ting, og det tjener han nogle penge på, formentlig nogle formuetilgang. Ikke? Er du tilfreds med dit liv? Jeg er enormt tilfreds. Jeg synes, at jeg har fået fantastiske vilkår herhjemme til at lave nogle ting, og fået den luksus at få lov at gennemføre nogle ting, og prøve mange ting, som andre ikke har prøvet. Jeg synes, jeg faktisk er rigtig, rigtig forkert. Jeg synes, at jeg har forsøgt at spille nogle projekter ind, jeg gerne ligesom har ville lave, som var fede, og hvor jeg synes, jeg gerne vil prøve at bidrage med nogle ting. Og der er også lavet fejl bevares. Altså, der er lavet dumme fejl, og der er lavet ting i min start, hvor jeg ikke var dygtig nok, og jeg ikke havde erfaring nok og sådan noget. Der er faktisk meget lidt fejl lige nu, fordi jeg faktisk har fået den alder, hvor jeg har begået fejl. Og det vil jeg gerne føde ud med nogle fede projekter, men jeg synes altså også, at jeg har fået gode arbejdsbetingelser. Altså folk har været søde til at sige, det er da meget sjovt, det du prøver der, altså giver det plads, ikke? Både det offentlige rum og dem, der skal bruge det, og flere af de projekter, jeg lavede, har jo involveret, skal vi sige, bredere befolkningsgrupper, ikke? Både på tv, internet og stamcelleområdet for eksempel, har du ude til en bred befolkning, ikke? Alle sammen, ikke? Hvad laver du om 5 år? Ja, der er jeg så på vej ud af spillet, hvis det skal gå, som byretten gerne vil have det, ikke? Hvad er alternativet? Ja, det er, jeg ikke er på vej ud af spillet, fordi jeg har fået forbedret min sag i landsretten, og så er jeg formentlig i gang med at lave nogle rigtig super fede ting, fordi at jeg enten fortsætter i det gode forløb, jeg er i lige nu. Jeg har altså en pipeline klar med i hvert fald 3-4 nye ting, jeg virkelig gerne vil lave. Og den pipeline, den er jeg nødt til at bremse op. Jeg tør ikke sætte nye ting i gang med alt det her, det kan jeg ikke. Og det virkelig ærger mig. Så min pipeline bliver nok sat i bero, mens sagen i landsretten kører. Det gør den. Men når jeg kommer, hvis jeg kan få gjort dommeren forståeligt, hvad det var, der var virkelig spillet, og hvad der var, der dirigerede de her ting, som jeg har forsøgt at forklare det i byretten. Hvis jeg kan få det budskab igennem, så vil jeg arbejde videre og lave fede ting. Og hvis jeg ikke får det igennem, og jeg får en eller anden straf, jamen så vil jeg stadigvæk komme ud og lave gode ting, fede ting, måske endnu federe ting. Det kan ikke udelukkes, at en fængselsstraf rent faktisk kan forbedre mig arbejdsmæssigt, intellektuelt, reflektorisk, rensetidsmæssigt, altså fordi jeg får fred. Og det kan godt måske være en kæmpe styrkelse for mit arbejde som udvikler og projektudvikler. Det skal man forstå. Jeg har en helt klar opfattelse af, at det kan rent faktisk godt være en option. Hun har vendt et milliardunderskud til overskud, har fyret sine egne venner og har i øvrigt også et ret utraditionelt karriereforløb. Se med her på EPN, når vi snart møder Susanne Larsen fra SAS.